med jer, og nu er det slut juli, og nu er sommerferien for de fleste ved at være slut, desværre. For nogle er den først startet. Vi kan mærke stadigvæk, at folk de køber sommertøj meget, vil jeg sige. Vi har også fået noget lidt hjem i nye farver, men stadigvæk noget sommeragtigt noget. Der kan jo gå lang tid endnu, før vi får kulde, og det håber vi alle sammen. Jeg har hørt nogle stykker sige, at de kan ikke høre ret meget af, hvad jeg siger, så derfor prøver jeg at snakke lidt højere og gøre det lidt tydeligere. Okay. Men vi starter med kjoler i dag. Altså, vi har solgt ufattelig mange kjoler, og det er jeg så glad for. Bare jeg var mere kjolepige selv, end jeg er. Men det er jeg ikke så meget. Men vores nye hørekjole her, meget sød med den her lille broderi her, blonde. Hæklet blonde. I sandfarvet, i den militære grønne og i den blå. Tre størrelser, small, medium, medium, large, large, x-large til 400 kroner. Mange kan passe den, fordi den er taget på skrå bagpå, så den giver sig. Og heldigvis for det. Grunden til, at jeg ikke har lavet den her i hvid, det er, at den er totalt gennemsigtig. Men de her tre farver, en rigtig sød kjole.